Gør du? Nej. Overhovedet ikke. Mikkel, jeg har vundet. Jeg håber virkelig, du taber til ham. Mikkel, hvis han skubber mig tilbage, ikke, så vinder jeg alligevel på grund af... Ja. Nej! Fuck det der! Fucking lort, mand. Mikkel, jeg har vundet. Nu taber jeg. Det er ondt. Det synes jeg ikke er okay. Du er så ikke særlig... Du er så ikke særlig... 2 teams. 2 teams. Du er så ikke 2 særlig god til det teams. her spil. Jo, jeg er så. Jeg er fucking fantastisk. Oh my god, jeg kommer bare til at drifte. Du hvad? Jeg kommer til at drifte. Nej! Det der, jeg var så tæt på at komme ud der, bro. Så du det? Faldt du ikke i? Jeg gik efter dig, og så flyver jeg mig direkte ned vandet. Ja. Nej! Det der, det Nej! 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 Det var ikke okay, mand. Du er ikke særlig god til det her. Jo, jeg er så... Mikkel, du var den første, som der faldt i. Nej! Jeg var 0,5. Jo. Jeg var 0,5. Det er ikke en ting, Mikkel. Det er det sgu da. Nej. Jo, du har ingen beviser. Mikkel, jeg kan købe et dog egg. Jeg fik doggy! Jeg har et dog. I have a dog. Jo. 2 teams. 2 teams. 2 teams! 2 teams! Yay! Hey Mikkel, er vi på team? Shit. Nej! Jeg var så tæt på hvad? Okay Mikkel, det er kun mig og Pink. Er du rød? Er du rød eller? Er du rød? Nej, jeg er blå. Shit. Så jeg vinder måske, Mikkel. Er det ikke crazy? Jeg håber du taber. Er du 18? Ja, jeg er anden. Til du I'm a dog. Til du cooked, han går fuld speed. Han er så død. Han er så død. Nej! Åh! Han går fuld speed, Theo. Så går jeg sgu da også bare full speed væk. Bye bye, Spider-Man. Nu går han altså full speed, Theo. Han gør ej. Jo, det gør han. Nej. Han kunne ikke ramme mig. Jeg tror, han går sådan 6. Jo, det kan han godt, hvis han gør det godt nok. Jamen, det gør han ikke, bror. Han er fucking dum. Og det skulle komme for dig, til du er en and. Ja, men ender er bare bedre. Nej. Ved du hvad, jeg har faktisk et problem med ender nu. Hvorfor? Jeg kan ikke lide den. Han går full speed mod dig, Theo. Han gør ej. Jo. Okay, han gør så. Theo, du er cooked. Nej! Fuck sake. Okay, Jeg vandt! Vi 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 vandt! Jeg er stadig... Theo, jeg har stadig 0 wins. Stop at grine af mig. Altså, hvad er det for noget? Okay, for fanden, jeg er død. Goddammit! Jeg hader det her spil.
Julian fik 2 folk ud, bro. Julian Hvilken en er du? Ja, jeg er død. Nå. For fanden. Theo, jeg fik lige en Spino. Hvad gjorde du? Ja. Okay, så tag skinnet på. Okay. Jeg joker, Theo. Lad mig være. Men Mikkel, jeg troede, du sagde, at du fik en Spino. Theo, jeg synes ikke, vi skal snakke om det. Men jeg vil gerne snakke om det, Mikkel. Men jeg vil ikke snakke om det. Jeg vil ikke snakke med dig, ved du hvad? Vi ses. Nå, okay. Hej, hej. Hej, hej. Okay, hold kæft, Utah, bro. Shut the fuck up, Utah, bro. Kill yourself. I shall kill all the ducks. Boom! Ja. Ej! Vandmand. Jeg er ikke en vandmand. Hold kæft, Utah. Der er ingen... Yeah! Life is Roblox. Okay, jeg kan ikke lide det her spil mere. Fuck det her spil. I do not like this game anymore. Jeg håber, at du dør. Det gør jeg ikke, bro. Bare rolig. Jeg fik en soldier dog. Yippie! Nej! Skal vi ikke spille noget andet, Theo, please? Hvorfor skulle vi dog Nej, det? ved du hvad? Glem hvad jeg sagde. Okay. Så kommer vi ikke til at spille noget andet. Altså, hvis du så gerne ikke vil spille noget andet, så kan vi godt lade være med at spille noget andet, Mikkel. Oh my god, jeg fik en orange pingvin. Nej, virkelig. Jo, George Washington, hvordan går din dag? Det var ikke helt rigtig kalkuleret, det der. Det siger du ikke. That was not. Så se lige, hvad jeg sendte til dig. Hvorfor skulle jeg det? Fordi jeg siger det. Okay, ja. Jeg kan ikke finde ud af at læse, hvad betyder det? Det kan vi godt, Ja! Hvorfor lyne, Mikkel? Det gør virkelig ondt i mine ører. Hvorfor ikke lydende? 2 teams, Mikkel. Ja! Mange tak. Penguin Peak, fuck ja! Yeah. Jeg håber, det går godt. Jeg kan få til at glide lige ved det går ikke godt, det her. Boom! Ja, jeg fik en. Jeg fik lige en. Mit 5. kill, glem hvad jeg sagde. Jeg fik mit... Ham der, han prøver at løbe! Ham der, han er cooked. Ja, han er cooked. Nære. Wow, Theo. Nej! Ja! Yeah! Vi første win! Nej, men mit team vandt, Mikkel. Jeg var ikke på dit hold. Mit team vandt, Mikkel. Jeg vil ikke være på dit team. Jo, du vil så. Nej! Jo, du vil. Nej! Hvorfor de der lyge? Nej! Ben has gone Roblox girl. Hvem fuck er Ben, bro? Nej! Massacre, bro.
Jeg ved, hvor du bor. Jeg ved også, hvor du